Som I kan se, jeg har lagt en klør 7 ud. Det er en meget nem måde at narre dine venner på, for eksempel. Det er et trick, det handler bare om, ja, matematik. Så nu vil jeg vise, hvordan man gør. Når du har en 7'er, så skal du bare tælle fra 7 til 13. Det er lige meget, hvad det næste tal er. Så har vi 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så slutter du. Og dine venner ved ikke, hvad fanden det er, du er gang i. Så tager du næste bunke. Nå, den gælder jo allerede for 13. Så skal du ikke lægge nogen oven på. Så det er en bunke for dig selv. Så lægger du endnu en. Så starter vi fra frem. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så dobbler du med den. Så tager vi en ny. 9 for eksempel. Den er meget nem. 10, 11, 12, 13. Så tager vi endnu en, fordi du skal gøre sådan, så du ikke har flere. 13. Nej, 11 undskyld. 12, 13. Så tager du endnu en bunke. Der er allerede 13. Den lægger vi heroppe ved siden af. Kan I se den? Ja, jeg kan godt lide se den. Så har vi 2 bunker. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så har vi allerede mange bunker, kan man se. Vi har 7. Så laver vi endnu en, fordi der stadig flere kort. En S, den gælder også for 13. Så den lægger vi lige herude til siden. Så siger vi en S. Okay. Nu har vi ikke besvær med at være her. Kan I se den herovre? Ja, det kan I godt. En 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Det var da nu. Sådan skal det være. Så kigger vi her. Så kommer der 9 over banen. Så siger vi 10, 11, 12 og 13. Så har vi jo ikke nok til at lave op til 13. For 2, 3, 4. Nej, så kan vi ikke. Se, så tager vi, for at gøre det lidt sjovere, så tager vi alle dem, de bunker med kun et kort. For det kan du godt komme ud for. Så tager vi dem og lægger ovenpå. Se, der skal være 3 bunker tilbage. Så vi vender alle sammen op. Det skal man for ellers så er det kedeligt. Så kan du se kortet. Så vi vender alle sammen om. Skal vi se, om jeg kan. Og så gør vi sådan her. Så fjerner vi 3 bunker. Så der kommer 3 tilbage. Som I kan se, har vi 3 bunker nu. Vi har jo fjernet alle de andre. Og der har jeg en gigantisk bunke her. Så skal I vælge 2 bunker. Kun 2, ikke flere. 2 bunker. Og tage det øverste kort og vise. Så tager vi for eksempel den midterste her. En bunde. Og så tager vi den her ud til siden. Det er en 9'er. Og det er en 11'er, ikke? Så tager jeg ved kortene. 9 kort. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kort. Det er for den. Du behøver så ikke lægge den der. Læg den ud til siden, for så ved vi ikke, hvad det laver. Så tæller du op til 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Lægger dem ovenpå. Nu kommer det lidt spøjse. Du skal tage 10 kort. Jeg ved egentlig ikke hvorfor. Jeg har hørt det fra nogen, der netop lærte mig tricket. Så tæller vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kort. Vi skal jo helst have det til at gå rigtigt. Så ved du nu, hvad det her kort er. Ved at tælle de her kort. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så lægger du dem ovenpå. Og så tager du det øverste kort. Og det var en 7. Så det var så dagens, ja, tryllekunst. I kan jo bare se den igen, hvis I vil lære det. Det er ikke så svært, så. Men, ja, det godt.